Goddag og velkommen til KNX præsentation. I dag skal vi kigge lidt på, hvordan vi downloader ETS4, installerer ETS4 på vores computer og starter programmet op. Vi starter her på KNX hjemmeside, som I kan se. Vi har gået ind på www.knx.org/dk og så kommer vi direkte ind på den danske hjemmeside. For at komme i gang med at downloade selve programmet, skal vi ind i online-shoppen og hente det. Det gør vi ved at trykke heroppe på den her ikon her, KNX Online Shop. Så rører vi direkte over på den her side her, og hvis du ikke allerede har en konto herovre, så skal du oprette dig en konto. Den måde du opretter en konto på er ved at gå herover og så trykke på Create Account. Du udfylder de korrekte adresser, e-mail, password, første fornavn, efternavn, firmanavn og lignende. Og trykke på registrere. Vi kan også bare vælge at sige, at jeg har min egen login, så vi bruger lige den til at starte med. Som I kan se her, er vi inde på min egen side. Og der er en hel masse herovre, hvor man kan læse lidt omkring sine detaljer. Man er indtastet, man kan rette i, hvilke produkter man har, omkring tilbud og lignende. Men det vi skal ned til, det er den her, der hedder ETS4 Info og Download. Vi trykker på den herovre og får en ny menu frem. Det som I kan se her, det er, at her i det område her, er den nyeste fil, vi kan bruge til at downloade med. Den er udgivet den 30.8. og den indeholder de 11 sprog, der i øjeblikket er tilgængelige. Som I kan se nede her, tysk, engelsk, russisk, polsk, dansk, hollandsk, fransk, spansk, svensk, norsk og italiensk. Vi klikker på linket, og ETS kommer ned og siger, vil du gerne åbne den eller gemme? Vi vælger bare gem. Og så går den i gang med at downloade. Så bliver den færdig med at downloade. Vi skal nu have pakket filen ud og installeret selve filen på computeren. Vi går ind her og vælger åbn mappe. Som I kan se her, er filen pakket i det vi kalder et zip-arkiv. Jeg højre klikker på den og vælger bare udpakke her i den her mappe her. Det går så i gang med at udpakke selve ETS-filen. Så er den færdig udpakket. Som I kan se, fylder den 425 megabyte. Vi kan så vælge at så starte med at installere den her ETS-fil. Vi dobbeltklikker på den. Så kommer Windows op og spørger, om vi gerne vil tilføje de her ændringer på computeren. Det siger vi bare ja til. Så spørger den, hvad for et sprog vi vil gerne vil installere på. Vi vælger selvfølgelig dansk. Så kommer der sådan en KNX Tool Software licensaftale, hvor der står noget omkring reglerne for softwaren, de ting som licensen indeholder. Der er vi nødt til at acceptere den licensaftale, ellers kan vi ikke få lov at installere. Vi siger OK til det. Den kommer så op og gør opmærksom på, at vi bør lukke alle Windows-programmer, inden vi kører. Vi siger bare videre. Og igen her, hvor hurtigt installeringen af software går, er lidt afhængig af hvilken computer du har og hvor hurtigt den er.